Det her kaldes fladlys. Nej, ikke fladlus, fladlys. Et tyndt skydække indhyller hele området i et jævnt, gråt og kedeligt lys. Konturerne forsvinder, man bliver søsyg, når man står på ski, man har brug for briller. I fladlys, der skal det være solbriller. Og skibriller, når det sner. Spørgsmålet er, hvad farve skal glasset have i skibrillerne, for at konturerne kommer allerbedst frem? Vi prøver nogle forskellige. Det er den grå, den er okay, men ikke optimal. Den røde er lidt bedre, men heller ikke optimal. Den gule er faktisk den bedste, og det siger lægerne også. Der er formentlig to elementer, der spiller ind. Det ene det er, at gult lys er minus blåt lys. Og hvad er der galt med det blå lys? Ja, det blå lys det spredes mere end det gule lys, og derved så udviskes kontrasterne mere med blåt lys end med gult lys. Det andet element, der spiller ind, det er, at nethinden er indrettet sådan, at den er mest følsom omkring det gule lys. Det er altså den farve lys, vi bedst kan se? Ja, det kan man godt sige. Det er det område, hvor man bedst kan skelne kontrastforskelle. Lad os lige teste, om Carsten Edmund i virkeligheden har ret. Det her apparat det måler, hvor meget lys, der kommer ind gennem forskellige brilleglas. Hernede i denne her ende, der ligger det blå lys. Det er det dårlige. Det er det, vi skal undgå. Her, der ligger det gule. Det er det gode lys. Og heroppe ligger det røde. Og lad os starte med nogle røde glas. Og det er jo ikke særlig godt. Dels kommer der ikke noget gult lys ind, og dels kommer der faktisk en smule af det blå, som er det dårlige. Rødt, det dur ikke. Så er der sådan nogle Dario-skibriller her, med spejlglas i. De dur heller ikke. Dels er der næsten ikke noget gult, og der kommer stadigvæk en smule blåt lys. Men så har vi de gule glas. Sådan skal de se ud. Masser af gult lys, og overhovedet ikke noget af det blå. Skibriller, de skal være gule. Okay. Okay. Wait on your front leg. Gør det aldrig. I need the money.